Hej og velkommen til endnu en video. I dag der er det en ønskevideo. Der var nemlig en af jer derude, der ønskede efter at have set min video læsevlog om tre japanske romaner, som alle tre sammen er ret korte, som så ønskede, at jeg lavede en video, hvor jeg anbefalede korte bøger. Så jeg har fundet en god stak korte bøger frem, som jeg synes er gode og som jeg synes er værd at læse. Gode bøger til, hvis man ikke lige er humør til at, eller ikke lige kan forpligte sig til en meget lang roman, så kan det være rart at læse nogle kortere bøger. De bøger, jeg har fundet, er alle sammen på under 200 sider. Lad os tage den første. Det er A Single Man af Christopher Isherwood på 152 sider, som er en... jeg har faktisk købt en ny udgave af denne her. Jeg har købt denne her udgave af den, som jeg synes var lidt pænere, som også er på nogenlunde lige så langt, tror jeg. Den er også på 152 sider, lige præcis. Det er en super fin, ufattelig velskrevet roman af fantastiske Christopher Isherwood, som også er filmatiseret med Julia Moore og Colin Firth. Også fabelagtig flot film. Jeg tror, Tom Ford, der instruerede den. Den er simpelthen så flot. Kort fortalt, så er det en historie om en mand i USA i 1960'erne, som har mistet sin elskede og er dybt, dybt ensom. Og den handler så om den sorg, han går igennem, og hvor ensom han er i sit liv. Og vi følger så nogle dage i hans liv som den her ensomme mand. Ja, og den handler så også om at være homoseksuel i den her tidsalder. Om hvordan det er at sørge over tabet af en livspartner, hvor der ikke er nogen, der anerkender den sorg, fordi deres forhold aldrig er blevet anerkendt. Super fantastisk roman, sproglig oplevelse. Og så er det septembers roman i min virtuelle bogklub. Så hvis du kunne tænke dig at læse den her fabelagtige roman sammen med mig og en masse læseglade mennesker, så er der link nedenfor til vores Facebook-gruppe. Så kan du bare lige melde dig ind, og så kan du snakke om denne fantastiske bog, som i øvrigt hedder Ene mand på dansk. Den næste bog i stakken, det er Kvinden i den lille nederdel af Natsuko Imamura på 141 sider. Det er en utrolig flot lille lettersag her med sprayed edges. Det er en meget, meget underlig, mystisk bog, men som stadigvæk sådan er... Altså, den er ikke sådan vanvittig, sådan, så man ikke forstår, hvad der sker, men den er bare underlig. Det er sådan mere, der sker en masse normale, hverdagsagtige ting, og så er der sådan en hint af noget mystik under overfladen. Den handler om en kvinde i den gule cardigan, der betragter kvinden med den lilla nederdel og bliver sådan meget besat af at følge med i hendes liv. Og prøver sådan på at... hun stalker hende lidt og observerer hende og prøver på sådan at hjælpe hende diskret. Og det kommer selvfølgelig til at tage lidt overhånd, kan jeg godt sige. Det er vist ikke nogen spoiler. Elsker den her bog. Varm anbefaling. Og så skal vi snakke lidt om Nina Larsens Passing på 114 sider. Også en meget let lille sag. Den er lige blevet oversat til dansk, og den er også blevet filmatiseret. Den ligger inde på Netflix. En ret god film. Det er en historie om en kvinde, der er en sort kvinde, som lever et meget privilegeret liv. Hun er gift med en læge, og de har masser af penge, og de lever et godt liv. Og så møder hun en dag en veninde på sin barndom, som også er sort, men som også er så lys i huden, at hun kan passe, altså hun kan gå over til at leve sit liv som hvid. Og hendes veninde er så gift med en racist, og møde med hende får så vores hovedperson til at kigge lidt indad og egentlig se racisme lidt mere i øjnene, og egentlig lidt mere anerkende den racisme, der er. Og jeg vil ikke sige mere. Det er en rigtig, rigtig god bog, og filmen er faktisk også ret god. Lad os se på den næste. Der skal vi over til Murakami. South of the Border, West of the Sun. Det er en roman på 187 sider, så lidt længere end de andre. Det er en historie om en mand, der hvis nok har en jazzbar, så vidt jeg husker. Det lyder som alle Murakami-romaner. Og så tænker han tilbage på møde med en kvinde, han har været enormt forelsket i. Og så kommer hun lidt tilbage i hans liv. Eller gør hun? Der er sådan noget lidt mystik der. Det er nok en af hans mere let tilgængelige romaner, så hvis det er, at du godt vil i gang med Murakami, men du ikke lige kan overskue at skulle hellige dig til at læse sådan noget, en mursten som One Q84 eller Mordet på kommandanten, så vil jeg anbefale, at den her lille sag her er et godt sted at starte, fordi jeg synes, at vi kommer meget rundt omkring de emner, han normalt har med i sine bøger,
Og det der sådan Murakami-mystik, den der stemning af noget, man ikke helt forstår, den er der også, men den gennemsyrer ikke romanen. Der er rigtig meget, der bare er god historie og god fortælleteknik. Jeg elsker den virkelig. Så har vi en dansk bog, Tove Ditlevsens Skift, på 145 sider, som jeg tror snart skal se at finde mig en ny udgave. Den her, den er bare ved at falde fra hinanden. Helt fantastisk bog. Jeg elsker den virkelig. Det er en af mine yndlingsbøger. Den er så creepy og så langt ude og så fucked up, og især fordi, at den jo er baseret på virkelige hændelser. Den hedder som sagt Gift, og det er både det at være gift, men også det at indtage gift, altså at tage stoffer, fordi Tove Ditlevsen bare er en narkoman, og det er det, den her bog, den handler meget om. Og den er sådan, den føles lidt som at læse en horror, synes jeg faktisk, en hverdagshorror, fordi der sker de mest sindssyge ting i den. Den er så fucked up på de ganske få sider, formår den virkelig at fortælle meget. Den har humor med, den har hverdagstingene, den er meget feministisk, og så har den også det her horror i det her vanvittigt giftige ægteskab, hun er i, og med det gift, hun indtager. Ej, helt seriøst, læs den. Det er sådan en bog, jeg bare, altså alle skal bare læse den her. Den er så god. Og så bliver den også filmatiseret, har jeg læst om et eller andet sted. Det synes jeg lyder enormt spændende. Den næste, den er så også god. Det er James Baldwin Giovannis Room på 150 sider. Også en meget let lille sag, som er en kærlighedshistorie mellem to mænd i Paris i, er det i 1950'erne eller sådan noget? Det kan jeg faktisk ikke huske, men det er i hvert fald en tid, hvor det her med at være homoseksuel, det er noget, der er sådan meget under radaren, og vores hovedperson er, har en forlovet, som er bortrejst, og så møder han Giovanni på en bar en aften, og de to indleder et meget intenst forhold, og de hænger meget ud på Giovannis værelse, som bliver sådan deres lille paradis, hvor at de kan dyrke hinanden og lukke verden ude, men det er selvfølgelig også noget, der ikke kan vare for evigt. Det er en bog, der handler meget om de forventninger, der er til os, og det liv, som er forventet, at vi lever, og om begær og om skam. Det er noget, der virkelig gennemsyrer romanen. Det er skam ved denne her forbudte kærlighed. Fabelagtig bog, så varm anbefaling herfra. Og lad os se den næste, og det var en af dem, jeg havde med i min japanske læseblog. Det er nemlig Heaven af Miko Kawakami, som er en skøn, uhyggelig og ret ubehagelig lille sag på 167 sider, som handler om to mobbeofre i en skoleklasse, som bliver venner. Og det er ikke en historie om et fantastisk blomstrende venskab. Det er en mere en historie om, hvad mobbning kan gøre ved en og ved sjælen, og hvorfor folk mobber. Det er en roman, som jeg tænker, jeg godt kunne genlæse en dag, fordi den havde rigtig mange lag i sig, og jeg føler kun lige, at jeg har berørt det på overfladen med at læse den her ene gang. En virkelig god bog. Lad os se den næste. Den er også ret kort, men måske en, der kræver lidt mere tid. 172 sider, Mrs. Dalloway af Virginia Woolf. Virginia Woolf er ikke nem at læse, synes jeg i hvert fald ikke. Jeg føler mig altid en lille smule dum, når jeg læser hende, fordi jeg skal virkelig koncentrere mig for at forstå hende. Men når man så forstår hende, er det virkelig, virkelig fedt. Ikke at jeg siger, at jeg forstår hende 100%, men altså, nej, nu rambler jeg. Mrs. Dalloway, det er en enkelt dag i en kvindes liv. En helt almindelig dag i en kvindes liv. Hun er i 40'erne, 50'erne deromkring, og har børn, der er blevet voksne. Tror jeg nok, at jeg husker forkert. Hun skal så holde et selskab den aften. Og så følger vi så hendes dag, hun går ud og køber blomster og tænker på festen og tænker på de mennesker, der kommer til festen og det forhold, hun har haft til dem. Og så er det sådan meget stream of consciousness, og når hun går ned ad gaden, så lige pludselig hopper vi ind i hovedet på nogen, hun møder i en park, og så får vi pludselig et indblik i deres historie. Det er en læseoplevelse, hvor man skal holde tungen lige i munden. Altså den kræver en del af sin læser, men den er virkelig også det værd. Jeg synes, den er super, super flot. Yes, det næste. Det er Bartleby The Scrivener af Herman Melville på 64 sider. Og jeg skal ikke lade jer skræmme af Herman Melville. Det er ham, der har skrevet Moby Dick. En bog, som jeg har aldrig nogensinde formået at læse. Jeg er gået i gang med den nogle gange, og jeg har bare givet op. Jeg synes, den har på ingen måde grebet mig. Denne her er en helt anden sag. Jeg fucking elsker den. Bartleby The Scrivener. Jeg læste den første gang på engelskstudiet på grunduddannelsen, og så har jeg læst den igen sidenhen. Jeg synes, den er så fantastisk. Den handler om en mand på Wall Street, som ansætter en person i sit firma. Og den person opfører sig så bare...
ikke sådan decideret forkert, han er sådan høflig og sådan noget, men han nægter bare at udføre arbejde. Og den her person, han ved sådan ikke, hvad han skal stille op med den her person. Han kan ikke finde ud af at fyre ham, han kan ikke finde ud af at smide ham ud. Og nej, I skal selv læse den. Den er virkelig, virkelig en fornøjelse at læse, og den beskriver godt arbejdsliv og sociale normer og mærkelige twistede forhold mellem mennesker. Jeg er helt fabelagtig, og så kun 64 sider, så den er sådan rimelig hurtigt læst. Og så skal vi til noget japansk historisk roman. Vi skal til When the Emperor Was Divine af Julie Otsuka på 144 sider, som handler om japanere i USA lige efter Pearl Harbor. Hvordan at de blev forfulgt i USA, altså uskyldige mennesker, der måske har boet i USA hele deres liv, de blev simpelthen forfulgt efter Pearl Harbor og blev sat ud i sådan nogle lejre og mistede alt i deres liv egentlig. Det er en bog, som mange måske synes er lidt overfladet med personskildringerne. Den er meget sådan set oppefra, hvor vi så følger nogle mennesker og hvad der sker med dem. Men jeg synes, det er en fin lille sag, som helt klart er værd at læse. Og det er en lille smule snyd, at jeg tager den her med. Men det er en af mine yndlingsbøger. Hvis ikke min yndlingsbog nummer 1. Og det er We Have Always Lived in a Castle af Shirley Jackson på 146 sider. Og grunden til, at jeg siger, at det er snyd, det er fordi, at den danske udgave er på over 200 sider. Men min engelsk er altså kun på 146. Det går nok også nogle lidt store sider, så jeg ved godt, om det er snyd at tage den med, men det er jo altså bare en af mine yndlingsbøger, så jeg bliver nødt til at snakke om den. Og den er, altså, det er en kort bog. Den er ret hurtigt læst. Og den er virkelig, virkelig god. Den handler om to meget fucked up søstre, som bor i en by, hvor at alle hader dem. De er sådan den rige familie, som folk er lidt misundelige på, men som de også er altså afskyr og er bange for, fordi der er den her historie med, at pigerne har slået resten af deres familie ihjel, bortset fra deres onkel. Der har været et eller andet middagsselskab, hvor der har været noget gift i maden, sådan så alle undtagen pigerne og deres onkel er døde. Og man kunne ikke finde beviser på, at det var pigerne, der gjorde det, så de får lov til at leve her og er udstødt. Fabelagtig bog. Virkelig, virkelig en genistreg. Der er mange hverdagsdetaljer, det handler meget om, hvad for noget mad de spiser. Og så ja, er der bare det her underlige under overfladen. Altså, det er jo Shirley Jackson. Hun er jo... Jeg tror faktisk, hun er min yndlingsforfatter. Hun er genial. Yes, den sidste er en bog, jeg også har snakket meget om her på kanalen, og det er Convenience Store Woman af Sayaka Murata på 163 sider. Eller det vil sige, min engelske udgave er på 163 sider. Jeg ved faktisk ikke, hvor langt den er på dansk, men det er ikke nogen lang bog i hvert fald. Så er en virkelig, virkelig god fortælling om en kvinde i Japan, som oplever enormt stort pres for sin familie, fordi hun er anderledes. Hun har altid været anderledes. Hun har nok en form for autisme, men hun har aldrig nogensinde fået en diagnose, eller fået behandling, eller fået hjælp på nogen som helst måde. Men hun har så fundet en måde at fungere i livet på, og det er, at hun arbejder i en døgnkiosk, altså sådan en slags 7-Eleven-agtig ting, et udvidet minisupermarked. Altså, der er masser af regler for, hvordan man skal være, og hvad for noget, der er en uniform, hun kan tage på. Hun ved, hvad hun skal sige, hun ved, hvordan hun skal sige det. Hun har helt tjek på, hvordan hun skal holde styr på tingene i butikken, og hun elsker bare at arbejde. Hele hendes liv handler om denne her døgnkiosk. Men der er altså enormt meget pres fra familie og venner, fordi nu hun arbejder der i 18 år eller sådan noget, og det er mere sådan et job, man tager i en periode af sådan studerende, eller lige efter man er blevet færdig med sit studie eller et eller andet. Men hun gør det så bare til sin livsstil, og der er enormt meget pres for, at hun enten skal få sig et ordentligt job, eller hun skulle selvfølgelig også se at blive gift og få nogle børn, og der er ikke rigtig nogen af dele, hun har lyst til. Hun vil bare gerne være i den her døgnkiosk. Yes. Så den handler meget om samfundets pres på, at man skal leve på en bestemt måde. Og så også et indblik i, hvordan det kan være at leve med en diagnose. Fabelagtig bog. Fyldt med humor. Den er sådan finurlig og ja, virkelig god. Hurtigt læst. Så det var de 12 bøger,
tror jeg nok, på under 200 sider, som jeg synes er værd at læse. Jeg håber, at det levede op til forventningerne derude. Jeg elsker virkelig at få de her specifikke ønsker til video, især hvis det er noget, jeg kan efterleve. Så hvis I har noget andet, I godt kunne tænke jer at få anbefalet, det må godt være meget specifikt. Det værste, der kan ske, er, at jeg siger, det har jeg ikke læst noget af. Men endelig, kom med jeres ønsker. Jeg elsker at tage imod ønsker og lave videoer, som I får noget ud af. Så endelig, smid nogle ønsker nedenfor, og hvis I gerne vil fange mig nogle korte bøger, så vil jeg også meget gerne høre om det. Og så ses vi bare i min næste video. Det bliver en læseblog, hvor jeg skal læse Shockey Bane, så stay tuned. Vi ses! En historie om en mand. Ugh.